Was? Tak skal du have. Du kan lige regne med, at der har været travlhed hos bedstefar hele dagen. Sissy. Ja, det er nu. Det er nu mest bedstefar, der er travlt. Han står ude i køkkenet og koger og steger. Kan du læse? Kan du læse os? Så kom. Må jeg høre? Hvad du læste den der? Den der? Hvad er det for en? Det er Nissebanden i Grønland. Nej, og det er for det. Okay, må jeg høre, Malte? Hvad læser vi? Nissepok. Johnsonen, siger bedstefar. Kom nu med. Nissepok har fundet dig. Malte går ude i skoven. Ude i skoven møder Malte Nissepok. Hej, Malte.